Spillet hedder ekstrem bordfodbold. Der er 4 spillere på hvert af de 2 hold. En kamp varer 10 minutter, og det hold, der opnår flest point, har vundet. Go! Point opnås enten ved at score et mål. Du skal synge en fodboldsang. Eller ved at række armen i vejret og tage en udfordring. Det er et yndigt dag. Står med brede bøn. Nær sandet Østersvand. Ekstrem bordfodbold er opfundet af studerende på Idrætshøjskolen i Aarhus. Det er ekstremt, fordi det er ekstremt sjovt, men det er også ekstremt, fordi det er nogle ting, man aldrig ville gøre ellers. Altså, man tager sig tosset, og det, ja, det gør vi her, der er briller. Så på den måde er det ekstremt.